Jeg sidder her med Lars Bang Struve, der er Ph.D. i historie og arbejder i Forsvarsministeriet, men det er nu ikke fordi han arbejder i Forsvarsministeriet, han er her. Det er fordi at han har holdt oplæg om megatrends og hvordan man politiudvikler ud fra det på mit udbud på Institut for Statskundskab. Og Lars, hvis du skulle se fremad og bruge de teknologiske og magtpolitiske trends, der er i verden, hvordan ser det så ud? Jeg synes, at på den ene side meget lys ud. Det går rigtig godt i verden. Færre hungersnød, rigtig mange har fået uddannelse osv. Men hvis vi skal kigge på det sådan med de sikkerhedspolitiske briller og det at kigge på truslerne, jamen, så kan vi jo forudse nogle ting, som kan gå rigtig galt. Og noget af det, jeg arbejder med megatrends og scenarier, det er ligesom at prøve at se, hvordan kan det gå rigtig galt, og hvordan kan det gå rigtig godt. Så kan man opstille det i sådan en række scenarier? Ja, det kan man jo lave, og hvis man arbejder med scenariemetode, så vil man typisk lave et sted mellem 2 og 4 scenarier. Og hvis vi kigger på de næste 10-30 år, så kan man sige, at du har et rigtig godt scenarie, hvor du har et verdenssamfund, der finder ud af at arbejde sammen. Altså noget FN-inspireret, måske ikke med FN, men vi finder ud af at fordele ressourcer, vi finder ud af at arbejde sammen. Du kan se sådan, den lidt mindre venlige del af det, synes jeg kunne være, at stormagterne finder ud af at arbejde sammen. Og derved have en vis form for fred, fordi de fordeler ressourcerne mellem hinanden og sørger for, at de stater, der er allieret med dem, opfører sig. Så den gode udgave, det er altså enten stort globalt samarbejde, eller stormagterne, om ikke andet kan blive enige om at få det til at køre. Men så lyder det også som om, at så er 2 lidt mindre positivt. Jamen, det er der så er der så i den anden ende. Jamen, så kan vi så sige, jamen, der kunne være en stormagtskonfrontation på den ene eller den anden måde. De kommer op og skændes. Eventuelt bliver udfordret af nye stormagter, eller af transnationale virksomheder eller organisationer, der ønsker at ændre på tingene. Og der kan det godt gå galt, og vi kan ende i værste fald ud i et scenarie, som er før den vestfælske fred, altså hvor at stater tillader sig selv at lave indblanding i hinanden, indre anliggender, hvor at det går galt. Og så i værste ende, om jeg så må sige, det værste udfaldsscenarie, det kan så være et kaosscenarie, hvor at den internationale verdensorden bryder sammen, hvor at stormagterne er så meget konkurrence, eventuelt bliver så udfordret af andre, at vi har et kaos. Så vi har, når jeg sætter det op sådan i 4 scenarier, så kan vi have 2 positive, og vi kan have 2 negative. Og når man rådgiver om sikkerhedspolitik, så er det jo som regel det negative, man påpeger, fordi det er det, man skal forberede sig på, og så kan man krydse fingre og være glad, hvis det ikke går sådan. Men hvilken sandsynlighed vil du lægge? Falder du til den gode side, eller den dårlige side? Jeg tror, det er i virkeligheden i de her måneder, de her år, er enormt udfaldsgivende for de næste 10-20 år. Er vi i stand til at finde løsning på nogle af de store kriser, vi har lige nu? Flygtningekrisen presser rigtig hårdt, og det presser både EU og det presser NATO. Og det vil sige, at vi risikerer et sammenbrud i værste fald. For eksempel et sammenbrud, der går på, at EU-landene kommer op og skændes om, hvordan man skal fordele flygtninge, fordele midler, og samtidig næsten de samme stater i NATO bliver uenige, fordi nogen siger, at det er Rusland, der er den store fjende, dem skal vi passe på, og andre siger, nej, det er flygtningene nedfra. Og så de to organisationer og de 2 problemer influerer på hinanden, så at vi ser et sammenbrud af noget af det, der har været med til at skabe ro og orden i Europa og verden de seneste mange år. Der er jo ikke andet at gøre, end at se, hvad der sker. Tak skal du have.